Jeg sidder her med Juvi fra Centralistisk Folkeparti. Juvi, her på de seneste par dage er der kommet en enorm mængde af dyreinfluenza. Har vi tænkt os at hjælpe landmændene med at få priserne på fødevarepriser ned? Ja, som vi ved, er landbrugsindustrien en stor del af Danmarks historie, og vi ved, at det er vigtigt for Danmark og dens økonomi, og derfor vil vi gerne hjælpe dem. Vi har tænkt os at hjælpe dem med at finansiere dem, så de her priser kan komme ned, og så også at landmændene kan komme tilbage til deres arbejde. Samtidig har vi også klima som en af vores prioriteter, så derfor har vi også valgt at lave nogle grønnere muligheder, og vi har valgt at give landmændene muligheden for at stemme på, om de vil skifte til det grønnere, eller bare blive på det naturlige, altså det med kød. Fordi vi går meget op for frihed, og de skal have muligheden selv for at bestemme, hvad de vil. Tusind tak, Juvi.